set nu. De første, der skal forsøge at overbevise Blachman, er Isabella og Simone. Vi kan ikke rigtig forstå, at vi er blandt de sidste 5. For så og at vi måske lige om lidt får at vide, at vi skal med til liveshowsene. Ja. Altså... Ej, det er jo fuldstændig sindssygt. Blachman har, vanen tro, ikke valgt at gøre det nemt for deltagerne. Opgaven lyder, at de skal synge en sang, der kan få tårerne frem i hans øjne. Jeg tror, jeg kan blive meget rørt af, hvad de kommer med i dag. Nerven står ude på Disneyland, så der er virkelig noget på spil for dem. Blachman har rigtig høje forventninger til os, tror vi. Vi er bange for at skuffe ham. Ja, skuffe ham. I ser dejlige ud. Tak. Ja. Hvad er det for en sang? Det er My Love med Sia. Det er simpelthen for os nok en af de bedste kærlighedssange, der er blevet skrevet. Den er simpelthen så inderlig. Altså bare jeg står og tænker på, at vi skal til at synge lige lidt, det kan man næsten blive helt rørt over. Altså. Hold da vips. Ja, det er fantastisk. Ja. Og I har jo også, kan man sige, leveret hver eneste gang, så det er jo også, altså jeg sidder bare her helt vildt høje forventninger, så I laver noget helt vildt fedt. Ja. Så I starter bare. My love, you have found peace. You were searching for release. Tonight you will sleep for good. You will wait for me, my love. Now I am strong. You gave it all. You gave all you had, and now I am home. Meget fint. Meget fint. Tak skal I have. Det er vi glade for. Ja. Hej, to dygtige piger. Det, man kan se med de to piger, det er, at de godt kan lide at høre hinanden synge. Og man kan høre, at de har den musikalitet, hvor de tør hvile i det. Ej, det var så fedt. Ja. Ja. Yes.